Kunne du sige mig engang, er det ikke her, der skal være socialt boligbyggeri? Hvad har I gang i? Vi vil lave en social legeplads og have i stedet for boligbyggeri. Hvorfor det? Fordi vi skal have mere byggeri her. Tværtimod, så skal vi have nogle flere grønne områder. Vi har ikke indtryk af, at det er folk i området, at det er deres vilje, der sker, hvis der bliver bygget her. Ikke? Der bliver mørkt, og det bliver nogle grimme huse, og vi har brug for en park. Vi har brug for et sted, hvor man kan slappe af og mødes og snakke med de andre mennesker. Der er problemer nok i det her område. Men hvad er det, I skal lave? Men altså, den her tomt, den har stået tom i mange år, så jeg tænkte, jamen, vi indretter den der, laver en legeplads, planter lidt træer, får lidt jord på, og så videre. Get some exercise. All the people, so many people, they all go hand in hand, hand in hand, whoa there, can't lie. You know what I mean? All the people, so many people, they all go hand in hand, hand in hand, whoa there, a park line. Altså, hvorfor løber I rundt og laver alt det her, når kommunens flotte, store gravemaskiner, de kommer og ødelægger det på et tidspunkt alligevel? Det gør de ikke. For det er ikke lov. Hvor er det lov? Først så regner vi selvfølgelig ikke med, at de kommer. Men hvis de endelig kommer, så skal vi da nok brokke så meget, så de holder sig væk. Selvfølgelig. Er kommunen klar over det her? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det kan da godt være. Det kan også være, at de ikke er. Så det er vi lidt ligeglade med, fordi der skal ikke bygges her, så det er jo underordnet, hvad de synes i virkeligheden. Hvor lang tid skal det her hærværk stå på? Ja, i dag står det på til klokken 20, og så fortsætter hærværket de næste 3 lørdage. Og det er for alle, eller hvad? Det er simpelthen for alle. Og den sidste lørdag, der er det så også 25 års fødselsdag for både parken og huset, så der skal være stor fest også. Det er mad og øl og musik. Og så har hærværket taget form af en legeplads, og parken er blevet udvidet, så det bliver rigtig flot. Konstruktiv hærværk. Can't lie.